mit kontor i dag og fandt den her bog, som har ligget rigtig længe og i mange år faktisk i min reol. Det er en bog, jeg havde glædet mig til at læse, fordi jeg interesserer mig rigtig meget for, hvad der er foregået igennem historien. Den er fra Peter Frankopan, kaldt Silkevejen, og er udgivet af Den Kristelige Dagbladsforlag. Det er en bog, som er blevet omtalt af The Guardian som en forrygende og frygtløs historie i den store skala. Og så står der for Wall Street Journal skriver blandt andet, at det er en sjælden bog, som udfordrer ens syn på verden. Så lad os se, hvordan den er. Jeg glæder mig i hvert fald til det. Og det viser sig så sandelig også, at min bog her er fyldt med gamle minder fra den gang, hvor jeg jo faktisk dyrkede forskellige hobbyer, som at presse blomster. Så det bliver en meget en bog, en mindeværdig læsning, som jo faktisk også kommer til at trække nogle minder frem, når jeg kommer igennem. Her er det så et kort, som jeg glæder mig netop til at få indsigt i ved min læsning, fordi at det jo faktisk gennemgår hele silketraden, men også nok omkring forskellige religioner, der var langs med den her silketrade-vej.